Hej der. Har du også en hund, der er aggressiv eller laver udfald mod andre hunde, gør af dem og måske bider efter dem? Prøv at høre, der er hjælp at hente inde i dogwhisper.dk, inde i vores online hundetræning. Der har jeg trænet Jaras her. Han var for nogle uger siden, der var han pissesur på alle mulige andre hunde, og han trak sig med ondt år. Prøv at høre, der er hjælp at hente. I kan ikke se ham derinde lige nu. Han er ved at blive filmet, og det kommer også ind, så I kan se det lige præcis med ham. Men der findes så mange andre hunde, hvor jeg også viser det med. Så vil du gerne være en del af det her, og vil du gerne have løst dine ting, og vil du gerne vil gøre det selv, så har du altså muligheden. Kom ind i vores online hundetræning inde på dogwhisper.dk, og så være en del af vores society derinde. Så vi ses.